Igen derude følger vi Edvard Knudsen på sin vej til at blive professionel FIFA-spiller. Edvard Knudsen bor i sin egen lejlighed og på bistandshjælp. Han bruger som regel sin fritid på at spille meget FIFA og motionere. Hvad fik dig til at spille FIFA? Jamen det er fordi jeg havde egentlig ikke så mange spillere, så pludselig så opdagede jeg jo, at der var FIFA. Så inden for kort tid, så fandt jeg ud af, at jeg havde meget talent inden for det. Så blev jeg jo ved med at spille det. Nå, men når du spiller FIFA så meget, har du så tid til dine venner? Jeg har ingen venner. Okay. Når du spiller FIFA så meget, går du så til nogen sport? FIFA. Ja, hvad spiser sådan en som dig, der skal holde sig i form så? Jo, altså, men som du kan se, så spiser jeg normalt ren leverpostej, fordi at der er god næring i, og så er der kød, fordi kød det er jo altid, det er vist nok godt for knoglerne, skulle jeg mene. Så nu bliver jeg sgu lidt lækkersulten, jeg bliver sgu nødt til lige at, det må jeg sgu ønske, men det er fordi, når jeg står sådan og kigger på det, så bliver det så, det smager bare så godt. Hvor ligger du hen på ranglisten? Jeg skulle mene, at jeg ligger på det højere omkring nok, hvis nu vi siger, at det her det er en stige, så når jeg skulle mene, omkring der. Han finder. For helvede, dommer, han var overhovedet ikke ude over stregen. Hvad? Har du planlagt nogle kampe, og hvem skal det være imod? Jo, jeg har fået planlagt en kamp her i morgen. Det skulle være mod sådan en på mit eget niveau, en meget seriøs FIFA-spiller. Og han som sagt, han kommer jo i morgen, og hans navn, det kan jeg ikke fortælle dig endnu, fordi det har jeg ikke lyst til, fordi jeg synes, du er grim. Men skulle vi tage spille FIFA måske? Nå, ikke? Nå, men det er der ikke lyst på. Jamen, Svans. Ja. Edvard bestemmer sig for at tage en lille morgenopvarmning til hans kamp senere på dagen. Ja, så skal der vist strækkes ud. Så er lige nogle engle op. Ja. Det er stærke sager. For satan, nu tror jeg, skal jeg få strakt det igen. Jeg skal passe på med sådan noget. Nå, men så går turen jo også hjemme af. Ja, så er det sgu tid. Ja, det er vist fint. Ja. Man kan mærke det i mulderen. Vi skal dreje. Nej, der også. Jeg tror, jeg har fået en skade. Nej. Ja. Du må gerne ringe til hospitalet. Efter en tur på hospitalet kommer Edvard Knudsens modstander. Ja. Jamen goddag. Så er der kamp, og det er min controller. Ja. Tag plads. Ja, men ved du hvad, du får nogle test. Du skal have nogle ordentlige omgang tyske test, du. Ja. Fandme jo. S.E. Horsens, ja. Hvad for en trøje? Ej, den er flot, den der. Ja.
Jo. Edvig Knudsen taber kampen 2-1 og føler det er på tide at sende sin modstander hjem. Så, ja. Vel.